før, og nu er jeg frustreret og har mistet mit humør. Og nu er jeg frustreret og har mistet sit humør. Hunden er for snøvsen, og det er hun, fordi hun er blevet grebet af en femmelig mani. Hun har gået på kursus og lært zoneterapi, så fredet i for lille hjemme er nu helt forbi. Der måske der være noget som at slå et klik. Og det hjælper ikke, når jeg siger, lad nu være, for hun er så forhekset, når hun ser dit bare tæer. Hun er så forhekset, når vi ser dit bare tæer. Før var hun så kærlig, kaldte mig sin øjesten. Men nu interesserer hun sig kun for mine ben. Ikke mere med kys og kram, den tid den er forbi. Hun foden på min venstre ben og hendes sympati. Uden for bolig står der daglig lange køer. Vi kan ikke lide os, som vi har gjort før. Hold mig dårlig ryg, og den vil holde græs besvær. Vi skal have et ryg på deres sure tæer. Sådan skal det blive! Og op i røven med den fordøjelse!